Bonjour. I dag skal vi snakke om adjektiver, og hvordan man på fransk altid bøjer adjektivet i køn efter det køn, som substantivet har. Alle substantiver på fransk har et køn, og adjektivet skal altid stå i samme køn som substantivet. Og her har vi så hovedreglen. Hovedreglen er, at man lægger et e på. Så hvis hankønsformen hedder grand, så hedder hundkønsform grande, man lægger et e på, eller petit bliver så til petit, og danois bliver til danoise. Og som I også kan høre, så kan det godt være, at det kan aktivere et stumt bogstav, som et bogstav som t her, og som egentlig er stumt petit, så bliver petit at i aktivere det, men man udtaler faktisk ikke det her i. Så har vi også nogle andre regler, for eksempel hvis det allerede slutter på et e, så ændrer det sig ikke, så den kommer også til at hedde schön i hundkøn. Og hvis det så slutter på et f, så bliver det i hundkøn til eve, så den kommer til at positiv, bliver til positive. Og hvis vi har den her ø-endelse, så heureux bliver til heureuse. Og rødes. Så vi får sådan en SE. Endelse på X bliver erstattet med en SE. Endelse. Og så har vi nogen, som er en lille bitte smule uregelmæssig. Bon bliver til bonne, der kommer et ekstra E på. Blanc bliver til blanche. Så der kommer lige et CH på. Et CHE på i stedet for C'et. Og long bliver til det var et grimt ind. Longe. Og så har vi så de her tre meget, meget uregelmæssige. De bliver til bo bliver til belle. Og vieux bliver til vieille. Man skal huske, det er dobbelt i vieille. Det er der mange, der står forkert. Og nouveau bliver til nouvelle. Og der findes selvfølgelig andre uregelmæssige end dem her, men det er de mest anvendte. Så det, man skal huske, når man snakker om adjektiver og køn, det er, at hovedreglen det er, at der kommer et e på,